Her kan de møde to mænd, der er ramt af ALS, samt enken efter den professionelle fodboldspiller Kim Sander, der døde af sygdommen som 35-årig. Mange er måske bange for at dø, fordi de tænker, at de går glip af en hel masse. Og det er da ikke sjovt, men det er i virkeligheden uden betydning. Vi går alle sammen glip af noget hver eneste dag. Jeg ved godt, at om en årrække, så ligger jeg og skal have sådan det med, og jeg dør af det, ligesom Kim Sander. Altså, det sidste halve år, så håbede han på, at det ville gå hurtigt, fordi han synes på mange måder, at det var et totalt uværdigt liv. Sygdommen hedder ALS. Det betyder amyotrofisk lateral sklerose. Sygdommen har ikke noget med dissemineret sklerose at gøre. Den er for at sige det lige ud meget værre. Den rammer typisk midaldrende mænd, men alle kan få den. Man ved ikke, hvorfor de får ALS, for sygdommen smitter ikke og heller ikke arvelig. Den er uhelbredelig og kronisk, og det går kun én vej, nedad. Den diagnose får ca. 75 danskere hvert år. Hvad sker der med et menneske, som får at vide, at han om få år vil være helt lammet og ikke kunne tale eller synke og derefter vil dø? Rudolf Helms fra Aarhus fik stillet diagnosen ALS for knap 2 år siden. Han er blevet dårligere gående, og hans stemme er påvirket. Jeg har den store fordel, at jeg tror ikke på det. Jeg tror ikke, jeg er syg. Men jeg ved det godt, men jeg tror det altså ikke. Så der er ingen negative følelser overhovedet. Hvorfor tror du ikke på, at du er syg? Det ved jeg ikke, men lad mig få lov til at tro det, som jeg siger til folk. Det må I ikke tage fra mig. Bjarne Mo fra Tostrup ved København har i 5 år vidst, at han har ALS. Han er i dag lammet fra halsen og ned efter, men han kan stadig tale, og sanserne og hjernen er heller ikke påvirket. Der kan nok være tale om måske 3 hovedfaser. Den første, det var chokket. Den anden, det var afmagten. Og den tredje, det er glæden over et dejligt liv i den her situation alligevel. Kim Sander fra Mårslet syd for Aarhus fik kun 1,5 år med sygdommen. Han døde som 35-årig for knap 1 år siden og efterlod kone og 3 børn. I starten af forløbet var han meget bitter over det, fordi han kunne ikke rigtig se nogen mening med det. Det var det jo ingen, der kunne. Også sammenlignet med alle dem, der ønsker at dø, som ikke synes, de har et liv, der er værd at leve. Så havde Kim i allerhøjeste grad et liv, der var værd at leve, og har været afsindig glad for sit liv, og brugt det aktivt og flot, og glædet enormt mange mennesker, og haft meget glæde af at kunne gøre det. Så det virkede fuldstændig formålsløst. Kim Sander var professionel fodboldspiller. Han spillede blandt andet for AGF, og var også en overgang på landsholdet. Han var uddannet lærer og var med til at starte Idrætsdaghøjskolen i Aarhus. En fysisk og social aktiv ung mand. Hans kone Unni Gundtveit havde netop født sit 3. barn, da Kim Sander fik stillet diagnosen. Det er svært at tage hjem og få en diagnose stukket i hovedet, som siger, at vi kan intet gøre. Du skal dø, og det går meget stærkt. Det er ikke en måde at leve på. Og det eneste, vi så kunne foretage os, det var at gøre noget, der gav liv. Og så prøvede vi med alt muligt med så kostændring og akupunktur og filippinske healer og alt, du kan forestille dig. Og det gav selvfølgelig, jeg siger selvfølgelig, men altså det gav intet resultat. Den eneste positive virkning, det havde, det var, at vi selv havde noget at arbejde for. Så vi satte os ikke bare passivt hen og kiggede på noget forfærdeligt, men at vi kunne alle sammen aktivt indgå i noget, som var lidt mere livgivende. Og lægen sagde,
leve livet, lad være med at gå til farceller eller medicin eller sådan noget. Der er intet, der virker. Og det har jeg holdt mig til. Jeg er blevet undersøgt på kryds og tværs. Blod, lunger, røntgen, rygmarv, alt muligt. Og det er fejlet ikke en pind, anden ALS. Og det vil sige, at jeg er ikke syg. Jeg er dødssyg af den her sygdom. Rudolf Helms er 66 år og pensioneret lærer. Hans kone er også gået på pension, og han klarer sig i daglige med hendes hjælp. Jeg er så glad for, at jeg nåede at leve et liv, før jeg fik sygdommen. For jeg mangler ikke noget. Rudolf Helms og hans kone deler dagene op i små punkter, som de kan glæde sig til. Alene det sidste år har de været på charterrejse 3 gange, og til september tager de afsted igen. Tænker du på, at der er meget, du skal nå? Nej, det er der ikke. Jeg håber at nå noget. Jeg har dog det her projekt med runesten, hvor jeg gerne vil se alle 800 i Danmark. Jamen, når jeg det ikke, så er der nok nogen andre, der når det efter mig. Rudolf Helms vil også gå ind i en arbejdsgruppe for ALS-patienter og deres pårørende. Og jeg mener også, at min åndelige habitus er sådan, at jeg kunne hjælpe og støtte andre, hvis de er langt ned, fordi jeg stadig er glad, tilfreds og ældre. Bitterhed har jeg aldrig følt, og jeg har aldrig tænkt, hvad normalt er, hvorfor det er mig. Bjarne Mo er 48 år. Han var tidligere leder af Tostrup Medborgerhus. Han er en mand, der altid har været gang i. Masser af aktiviteter, masser af venner, masser af liv. Jeg forstår mit liv. Jeg kan se, hvorfor tingene er gået, som de er. Og de ting, som jeg synes skulle have været gået anderledes tidligere, kan jeg se, at det skulle de ikke, fordi jeg skulle lære nogle ting. Og det har jeg lært. Jeg har fået tid til at finde ud af, at jeg skulle bruge de ting til noget. Jeg skal lære, at den indre ro i tilværelsen, det er alfa og omega. Var det nødvendigt at lamme dig fuldstændig for, at du skulle få den indre ro? Det var det tilsyneladende, ja. Jeg tvivlede på, at jeg havde oplevet det, jeg har oplevet i forbindelse med sygdommen, hvis jeg ikke og blev taget i den stol her. Og det er jeg egentlig, selvom det lyder mærkeligt og uforståeligt, så er jeg egentlig glad for det i dag, fordi det, jeg har lært omkring livet, specielt mit liv, de sidste 4-5 år, har medført, at jeg i dag kan sige til mig selv, uanset om du har haft et hårdt liv, så har du haft et godt liv, et interessant liv, som du har fået samling på, og få forståelse for de ting, der er sket, og hvorfor livet har formet sig for dig eller for mig, som det har. Og så er der også det, når man sidder i en sygdomssituation, som jeg gør, hvor mange mennesker bliver negative. Jamen altså, hvis vi ikke havde fået den her sygdom, hvordan var vores liv så formet sig? Man kunne lige så godt være blevet kørt ned af en bil, så sygdommen her i virkeligheden har været livsforlængende. Og det synes jeg, der er værd at spekulere over. For hvis det er udgangspunktet, så har jeg jo fået en hel masse forærende.
Da Kim Sander blev syg af ALS, viste venner og familie, hvad de var værd. Flere trådte til som hjælpere, og andre støttede på forskellig vis hans kone Uni og de tre børn, der i dag er 13, 3 og 2 år. Kim Sanders sygdomsforløb var meget hurtigt under halvandet år, og i den sidste tid var han helt lammet. Og da han ikke kunne tale mere, som var sådan rimelig hen i forløbet, så brugte vi en metode, hvor jeg for eksempel remsede alfabetet op, og så blinkede han eller kiggede på A, og så holdt jeg ved A, og så kunne man på den måde stave sig frem til, hvad han ville sige. Men det, altså, det var utrolig besværligt, men i kraft af, at de mennesker, som var Kims hjælpere, de kendte ham så godt, så kunne han nøjes med at stave et eller to ord, eller halvdelen af et ord, og så kunne man så gætte sig til, hvad han ville sige. Og det var enormt besværligt, både for ham og for os andre, at han blev så passiv rent verbalt. Og det er alligevel begrænset, hvor meget man kan give udtryk for, når man skal nøjes med enstavelsesord. Det bliver ingen dybde i det, vel? Det bliver mere praktiske ting, der bliver sagt på den måde. Og han forklarede også på et tidspunkt, at han synes decideret, vi var langsomme, altså og dumme, og at hans hjerne galopperede, fordi han kun havde tid til at bruge sin hjerne, så blev den nærmest trimmet endnu mere. Så derfor lagde han helt klart en distance til os på den måde. Altså, det sidste halve år, så håbede han på, at det ville gå hurtigt, fordi han synes på mange måder, at det var et totalt uværdigt liv. Og det var, altså, det var lidt svært, fordi jeg kunne godt se det uværdige i det. Og alligevel, så kan det ikke nytte nu at, eller hvad skal man sige, ikke at forstå, at vi gerne ville have ham, eller hvad skal man sige, opleve ham et stykke tid endnu. Altså, vi talte for eksempel en del om døden, hvor han ikke var bange for den, altså overhovedet ikke. Han så det ikke som noget skræmmende, men hvor det for mig var meget skræmmende at tænke på, at Kim skulle dø, eller skræmmende, fordi det er noget, jeg ikke kender noget til. Altså, jeg ved ikke, hvad der foregår efter døden. Og det kan han umuligt heller have gjort, men det skræmte ham ikke overhovedet. Det tænkte vi en del på. Så talte vi en del om børnene. Så var, hvordan jeg kunne klare mig efter Kims død. Og meget om, hvorvidt han troede på, at jeg kunne give dem en opdragelse, en opvækst, der var dem værdig. Og det troede han. Og det synes jeg hjalp meget. Snakkede I om, at der var ting, det var vigtigt at få sagt til hinanden? Ja, det gjorde vi. Det blev meget med at tale om, at vi egentlig havde haft det fantastisk godt. Og at vi var glade for hinanden. Og at vores liv faktisk havde været et godt liv indtil nu. Og det er jo en sjov situation at være i, modsat hvis du mister en i et trafikuheld, hvor man ikke har tid til at forberede sig på, at en man holder skal dø. Så var det ret underligt også at have den bevidsthed, at den du holder af rent faktisk skal dø. Og hvad er det vigtigste for os at tale om eller føle for hinanden i den korte tid, man har. Jeg har set en del tilfælde på, når folk bliver ramt af noget, der er skrækkeligt i deres liv, så synker de hen og ligesom giver sig hen til det grusomme, i stedet for at søge det positive i det, og så komme videre. Det er svært at se, hvad der er positivt ved ALS. Men det er positivt at lære et menneske at kende så langt inden, som det man kommer til ved en, der har ALS. Og det kan kun være en, der lærer sig selv at kende, eller som tør at gå i dybden med sig selv,
Og det tror jeg ikke, raske mennesker beskæftiger sig så meget ved, som en, der er lænket til kun at kan beskæftige sig med det. Det kan jeg sige er positivt. Der har jeg set nogle sider ved et menneske, som jeg også holder af, som jeg tror aldrig, jeg ville have set dem, hvis han ikke havde ALS. Og det kan jeg bruge.